Jeg har fået mig et nyt, lidt specielt kæledyr. Det her er Maui. Og Maui, hun er en iller, eller for at være helt nøjagtig, en fritte, fordi forskellen på fritter og iller er, at fritter er tamme, eller har i hvert fald nemt ved at blive tamme, og Maui, hun er tam. En fritte er et sjovt dyr, både på den måde, de løber og leger. Og så er det et klodset dyr. Til gengæld er den legesyg og nysgerrig, og så elsker den alt, hvad der hedder huler og tunneller. Og det gode ved fritter er, at udover at det er et sjovt og spændende og sødt dyr, så er det et af de mest perfekte dyr at have sammen med katte. Og efter jeg har fået Maui, så har jeg set, at der er super mange af jer, der har haft spørgsmål til en. Så lad os lige tage super hurtigt og svare på nogle af alle de spørgsmål. Skal du lige have lov til at løbe lidt mens? Hvor gammel er den? Lige nu der er Maui 5,5 måneder gammel. Hvad spiser Maui? Og det er egentlig bare primært killingefoder, så det er super nemt. Er det en mink? Og nej, Maui er ikke en mink. Men de er familie sammen, fordi de begge to hører ind under det, der hedder morfamilien. Men de ligner lidt hinanden. Kan du tage en med i flere videoer? Jeg er i gang. Hvor meget kostede Maui? Og det er lidt svært at sætte en pris på, fordi at når man skaffer sådan en dyr, så skal man også have en masse udstyr til det, som nok løber op i 10-15.000 alt i alt. Men til gengæld, når man først har en iller, så er den ikke særlig dyr at have, hvis det giver mening. Giver det mening, Maui? Hold din kæft! Ja, okay. Stammer dit navn fra Mariana? Og ja, det gør det vel egentlig. Hvor lang er den? 23 cm. Maui selvfølgelig. Det ved jeg ikke. En lille halv meter måske. Hvor mange gange har den bidt dig? Og det er faktisk et godt spørgsmål, fordi at det første stykke tid, der bider de. Det kan man ikke komme udenom, fordi den er lige kommet hjemmefra, den er blevet taget fra sin mor, og den skal vende sig til et helt nyt sted, så den er bange. Men efter den første uge, halvanden uge, så har den overhovedet ikke bidt. I andet end tæer, og det er pissirriterende, når du gør det. Allersidste. Lugter den af prut, og er den nem at gøre tam/opdrag/have som kæledyr? Den lugter lidt af prut nogle gange, men det kan man heldigvis nemt fikse med en duftfrisker i det rum, som den står i. Til gengæld, så er den nem at gøre tam, og det kræver faktisk ikke ret meget. Den skal have skiftet bur hver dag. Det tager ikke lang tid, men det skal gøres. Og så skal den have lov til at løbe frit i stuen et par timer om dagen. Det er faktisk mere eller mindre det. Jeg tror faktisk gerne, du er oppe og sove igen. Ja, du er enig, det kan jeg godt se. Og det var mere eller mindre alt for den her video. Hvis du kunne tænke dig at se en video mere, hvor vi eventuelt prøver at lave en masse tunneller til Maui, så smid vi den et like og abonner hernede, fordi det her det er bare min ekstra kanal, så det er ikke sikkert, du trykker abonner endnu. Og så håber jeg, at det er en nyt video, og vi ses forhåbentlig igen i min næste. Og indtil da, så hej!